Mit navn er Helle Thorning-Schmidt. Jeg har været statsminister i Danmark fra 11 til 2015, og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer alle sammen på kvalitetsmasserne. Jeg har også været leder af et stort NGO, der hedder Save the Children International, hvor jeg var CEO, og i øjeblikket sidder jeg i en række bestyrelsesposter i Danmark, UK og USA. Vi skal tale om ledelse, når jeg kommer. Og ledelse, det er rigtig svært, men det er også rigtig spændende. Og vi skal tale om, hvordan man bliver en god leder i de allermest pressede situationer. Jeg var formand for Socialdemokraterne i 10 år, hvor partiet i Danmark havde vanskeligt med at finde sine fødder og finde ud af, hvordan det skulle komme videre. Og jeg var statsminister i Danmark i finanskrisen, hvor alle de europæiske lande skulle tage stilling til, hvordan vi bedst kom ud af finanskrisen. Så for mig handler lederskab om mod. Det handler om at kunne tage svære beslutninger i de sværeste dilemmaer. Det handler om at være cool, når presset er størst. Men det handler også om at kunne se ind i sig selv og finde ud af, hvilke mangler jeg har, og hvilke mennesker jeg skal omgive mig med for at kompensere for de svagheder. Ledelse handler nemlig også om diversitet og om at lade andres tanker komme ind i ens hoved. Det er der, man bliver den allerbedste leder. Og det er det, vi skal tale om, når vi alle sammen mødes på kvalitetsmasserne.